buket, vi gerne vil overrække jer. Og den har I så hermed fået. Nu er der jo ikke nogen koncert med respekt for sig selv, der ikke lige har et finalenummer i hjernet. Det har vi også. Noget så sindssygt som at sætte et Irish dancing couple sammen med Gordon Pipes and Drums. Og nu kommer de på scenen, alle. Værsgo, kære gæster. Det var buketten. Vi er tilbage igen, og klokken er 13.45. Det var 13.45. Der er vi være her igen. Så nu er det bare at gå ud og nyde det lidt på gensyn. Og så skal jeg præsentere selvfølgelig, ikke mindst, Martin O'Hara, Green Steps, and the Gordon Pipes and Drums. Thank you.